Ja, så vil vi gerne byde velkommen til Maja. Hun har en ordentlig bums, siger hun godt nok, men det skal vi ikke tage os af. Maja, du stiller op til valg? Ja, det gør jeg. Og har vi nogle valgløfter? Det har vi. Nå. Til deltagerne. Til deltagerne selvfølgelig, ja, det er jo dem, der stemmer. Ja, men jeg vil sige, at hvis der nu var en cykelsti her, den skal vende omkring. Sådan der, ja. Nå. Hvis der nu var cykelstier her, så vil jeg love medvind. Og det er helt sikkert. Og det er, jeg ved godt før, at der er nogen, der er blevet valgt ind på det, men det lover jeg også medvind. Ja, det lyder som et... Hvis der var cykelstier her. Altså, jeg synes, det lyder som et valgløfte, jeg har hørt før. Det var lige det, jeg sagde. Nå. At det er hørt før, men vedkommende blev også valgt ind. Ja, Jacob Haugaard. Ja. Jacob Haugaard, han lovede også... hvis arbejde var sundt, så skulle man give sig til sit syge. Ja, så siger jeg også det. Ja. Det synes jeg er en god... Hvad med sukker, Maja? Sukker? Det er jo mange, der spiller lidt på sukker. Ja, men jeg blev diætist snart. Altså, jeg har aldrig været tættere på det. Jeg er færdig til januar som diætist. Og jeg vil sige, at sukker... Altså, hvis man køber det over vores slikbod, så er det sundt. Ja. Så skal man bare... Så kan man ikke få nok. Ja, okay. Så det... Maja, så var der engang en ål. Ja. Den svømte ned af en... svømmet ned af en å. Eller hvad hedder det? Ja. Ned af en å. Og så kom den lige pludselig til en borg. En borg? En borg. Ålen der, den kom til en borg. Hvad tror du, ålen kaldte borgen? Aalborg. Det kan man godt tro, men den kaldte den Svendborg, fordi den hed Svend-ålen, og derfor Svendborg. Jeg troede lige, jeg var god. Ja, det tror jeg også, men det var du ikke. Maja, kan du ønske deltagerne en god lejr? Hej Maja. Okay, så vil jeg gerne lige sige tak herfra, og vi ses. Hej.